Da stænderne mødtes i Versailles den 4. maj 1789, var magtforholdet mellem stænderne og kongemagten uafklaret. Tredje standen tog et usædvanligt skridt for at få afklaret stridighederne midlertidigt. Den erklærede sig selv for nationalforsamling og indbød repræsentanter fra de 2 andre stænder til at slutte sig til den. Med andre ord udøvede den laveste rang i samfundet et egentligt statskup. Kongen følte sig meget truet, selvom nationalforsamlingen var langt fra sikker på at overleve. Den øverstkommanderende for de kongelige hære beordrede militærforstærkningen kom omkring Paris og Versailles. Nationalforsamlingen gik i oprør og plyndrede våbenlagrene i byerne. Musketter blev delt ud til befolkningen for at forsvare sig fra de kongelige militære. En stor folkemængde trængte ind i det gamle Bastille-fængsel. Her blev der taget store mængder krudt, der kunne bruges til musketterne. Den vagthavende deling forsøgte forgæves at holde oprørerne ude. Marquis de Larnay, den vagthavende officer, blev dræbt af skud, bank og stik. Hans hoved blev senere skåret af med en lommekniv og sat på en stage, hvorefter det blev transporteret rundt i byen i parader.